Det har de ikke lørdag aften kl. 6. Det ved jeg ikke. Jamen det har de ikke. Så går det helt bedre. Fra Viborg. Det er der ikke. Jo, Bjørn. Han kunne da bare have sagt, hvis det var et sammenskudskilde. Jo, hun er, vi snakkede med hende den anden dag, jeg er ude og hente Bente. Så siger hun, han søren, fordi jeg er sådan lidt, det er fordi, jeg ved. Det er ikke noget, det er sådan set, at du lukker træet ind i en kamp. Ja, jamen, det er, bliver du om med det der jo. Ja. Det gør det, ved jeg godt, det er. Den ikke er 100% til at se en bil, så røg den. Det jeg sagde også, dengang jeg lavede Bente. Er de godt fint i voldbrejerbind? Jeg købte. Det stemmer du. Er det rundt? Jeg kan ikke forstå det. Der går et stykke 10 inden, så er det hurtigt. Hvad er det? Guantanamera, Guantanamera, Guantanamera.
el arroyo de la sierra me complace más que
Hvad er det, han står med i hånden der? Nej. Ja, nu går hun årene foran dig. Ja, den pukker vi. Ja. Er det så med det? Så med det? Det er jo altså. Ja. Kan jeg faske rundt med hjem til ham? Har vi handblad i? Yes. Hvad vil du have? Den er kaffe. Kaffe på læs. Prøv at høre noget, så jeg vil. Vil du have bare? Jeg synes ikke, jeg vil have. Sådan en lille. Jeg siger en lille. Vil du have en lille? Er det ikke lidt fedt? Det går til det, du ved. Det er også være nogle golfbaner her. Det skal Bare ikke øl. Det er
De har god tid. Mor forklarer, det er Magnus absolut. Siger det, mor, det er brød i køleskabet. Der var hun jo i gang med sin ansager. Ja, ja. Og så sagde, jamen det har hun gjort så mange gange. Jamen, så skal du spise det med det samme, for ellers så bliver det altså bare tørt og Thank you.
Nu må da ikke hugge skoen, Balu. Hvad var egen tak? Hvad skal det have hjælp? Hvad skal det have hjælp? Der har jeg sådan her gang, vi sidder på. Ja, ja. Ja. Nej, jeg skal have en arm. Sommerhuset herovre er vel vildt øre, er det ikke sådan? Jo. Du kan ikke finde din her bare.
Nej, det er det. Det er, jeg kan ikke bruge det. Ja.